Yes, velkommen. Så er maden færdig. Lad os slukke. Og læs op. Men nu har jeg også, skal også lige lave nogle noter, fordi nu har jeg altså fire videoer på det her kontoskort. Så jeg skal lige have lavet noter. Så har jeg lavet noget Netflix-video. Så lavede jeg nogle gode madsko. Jeg satte det med over her. Og så har jeg lavet en økonomisk kris. Og så den her, det er en aftensmad. Lad os lige få, så lige lave en lille note, for jeg kan altså ikke huske nogle ting. Jeg går ikke at huske på sådan noget. Og lidt din sovs. Og to frikadeller. Det er sådan briller, det er papirerne. Jeg skal lige bruge en skling. Sovsen. Ja, sagtens bare nøjes med en frikadelle. Ja, så lad os putte noget peber på os. Så der er en brun sovs ud over det, risene kun. Ej, det bliver altså et problem. Hvis den der inflation 10% fortsætter i 5 år, ja, så er min købekraft og min førtidspension er jo halveret. Hvis du regner med, at jeg mistet 10% af købekraften af min førtidspension allerede her til sommer. Altså næste sommer, næste august til og slet. Det har faldet 20%. Så spørgsmålet er, hvor meget min husleje stiger. Altså hvis min husleje stiger 10% om året, så skal der ikke gå mange år før, så får jeg problemer med at betale min husleje. Det er jo ikke kun på lige tænke i de baltiske lande, der er huslejen stadig, nej, der er inflation 25%. Jamen det er jo, banker kan jo heller ikke låne penge ud 5 år til lav rente, hvis der er inflation 10%. Fordi så er de penge jo 50% mindre værd efter 5 år. Ja. Så det er derfor, renterne stiger også. Renterne stiger, fordi værdien af pengene falder jo 10% hver år. Så det der inflation er jo noget giftigt, og det er jo derfor, at man har renter på gæld og sådan noget, fordi der er sådan en naturlig inflation og prisstigning på, det var så cirka 2% om året. I gamle dage. Ej, den krig i Ukraine kan jo vare næsten 10 år. Og inden de der kære politikere får bygget noget mere energi, kan der gå 10 år mere. Altså inden de bygger flere havvindmølleparker, så går der nærmest over 10 år, ja. At de snakker om nogle år, nu skal vi have noget mere havvindmøllepark, så er det jo på den anden side af 2030. Nå, fordi så skal de lave alle mulige under havbundsundersøgelser og alle mulige geologer, så ligger sagerne bare flere år på i skrivebordet på alle de der forskellige styrelser og ministerier. Går de fra skrivebord til skrivebord år efter år, hvor der ikke rigtig sker noget der. Det er også derfor en af vindmøllefirmaen, det tror jeg ikke, at Siemens Gamesa og sådan noget, de er fyret 800 mand eller 8.000 og sådan noget. Det er fordi, de kan jo ikke vente 10 år. De kan jo ikke vente 10 år på, at der kommer nogle ordre. De har brug for ordre næste år, det næste år. Yes.
skal lige lave nogle noter. Der var en Netflix. Som Monko. Så var der økonomisk krise. Vi kalder bare den her min aftensmad, det plejer det hedder. Yes. De er gode nok, det er Lille, der har fem af de frikadeller her til 34 eller sådan. Det er sådan rimelig stor. Jeg kan godt nøjes bare med en. På min Netflix video. Skal vi have en Monko madsko. Yes, frikadeller med ris og brun sovs. Skal lige kopiere den. Aftensmad. Så er det 60. Del 60 er økonomisk kris, inflation, energikris. Så jeg bare spiser det her, og så vil jeg hoppe i seng igen. Det smager fint nok.